Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Har du også nogle gange udfordringer med at tråde din nål i din symaskine eller i din overlocker? Så har jeg her et godt værktøj, der kan hjælpe dig på vejen. Prøv en gang at se. Det her er en nåletråder, som er velegnet til nåle, der sidder fast, altså ikke håndsynåle. Nåletråden har en lille metalpind, der kommer frem her. En meget tynd, fin lille metalpind, og den skubber tråden ind igennem nålen. Så derfor skal man være meget forsigtig med sine nåletråder, fordi bliver den her det mindste bøjet, så er man nødt til at investere i en ny nåletråder. Når man holder på nåletråden, så har vi en lille markering her, der er sådan en lille trekant, og den skal vende opad. Der er sådan to bløde punkter her, ovale punkter, det passer lige til fingrene, der ligger fingrene rigtig godt, og jeg har trekanten her, og det er vigtigt, den er opad. Jeg holder nåletråden her på de bløde punkter, og jeg har trekanten opad. Så har jeg nåletråden i højre hånd, samtidig holder jeg også tråden i højre hånd. Den trækker jeg på tværs ind i gaflen herude, og så kører jeg nåletråden ned ad nålen og presser lige så stille ind. Og så kan jeg mærke, nu rammer den lille metalpind nåleøjet og skubber tråden ind igennem nålen. Og på den måde kan jeg få trådet min nål. Så et super fint lille værktøj til at få trådet din nål med.